Klart storm, klart storm. Mål, gul hus for enden af buet vej. Cirka 75 meter. Indbrudssted. Bund. 1. Højre. 4. Dør. Negne her 2. Klart storm, klart storm. Ryk ud. Er du klar? Skal jeg fuck? Ind. Bombe, bombe! Og venstre side. Sikre. Forstærk 2! Så 2! Man kommer! Ja. Træk tilbage! Ja! Træk tilbage! Skyder dem gennem vinduerne. Vinduerne herude, stuen ind. Drenge! De tager den udenfra. Afvent. Go! Go! Arne, en mand sikrer ham, resten viderefører. Afvent. Skær den. Der er en over til højre. Vi går ind! Ikke bombe. Ikke bombe! Nej, det renser. En infanterist nedkæmpet. Index.